Nej, nu stopper vi. Da, prøv at se, der er hamp her, mand. Det er det sgu også. Det er rigtig hamp. Ej, hvor sjovt. Ej. Jamen, det er da også lidt nybygger, er det ikke det? Det er ikke skyndende, så tørre lidt. Den er sjov. Nej, prøv at se. Hvad er det?